Goddag og velkommen til Glyptoteket. Mit navn er Rune Frederiksen. Jeg er klassisk arkæolog og samlings- og forskningschef her på museet. Vi skal se lidt på denne her statue og på en ganske bestemt detalje, som man kan se på den, nemlig noget bemaling, som befinder sig hernede på statuens venstre fod herover vristen. Statuen er fra 2. århundrede efter Kristus og altså lavet i romersk tid og lavet til en privat samling, som befandt sig et eller andet sted i området i Rom eller uden for Rom. Den endte så op i en privat samling og har været kendt i de sidste 400 år faktisk. Og så har den så været her på Glyptoteket i lidt over 100 år. Romerne var vilde med alt, hvad der var græsk. Og statuen forestiller en såret amazone. Og amazonerne var altså sådan et mytologisk folk, som er kvindelige krigere, som grækerne kæmpede imod. Og de fylder meget i den græske mytologi. Så romerne interesserede sig også for amazoner. Og der er altså tale om en statue af en såret amazone, som altså har været i krig med grækerne. Man kan se, hun er såret ved at se herop, hvor der er et sår og noget blod, der løber ned. Det er altså udhugget i marmoret, men der har også været lagt farver på. Og det har der i øvrigt på hele statuen, og det er det, som vores detalje, som vi skal se på nu, handler om. Når statuen bliver beskrevet, så beskrives den dragt, amazonen har på, og de bælter, to forskellige bælter, hun har. Og så tales der om sådan nogle detaljer, sådan nogle læderstropper, som hun har omkring anklerne. Man har ikke rigtig kunne beskrive det videre, end at det var sådan nogle ankelstropper. Måske havde det noget at gøre med, at hun red på hest. Sådan et eller andet med sådan en form for spore eller noget. Men man blev klar over, hvad de her sådan læderstropper var, da man begyndte at kigge meget, meget grundigt efter på statuen og fandt pigmentspor, altså spor efter forskellige farver, som var blevet bemalet på overfladen, og blandt andet her på den venstre fod over vristen. Der er simpelthen tale om, at hun havde sandaler på. Noget så banalt som sandaler. Og de var altså angivet ved at være delvis hugget ud i marmoren og delvis malet på overfladen. Det er en sjov lille historie, som fortæller noget om, at rigtig mange skulpturer på Glyptoteket og på andre store museer rundt omkring i verden, som har samlinger af oldtidsskulptur, skal vi af og til tolke om, fordi når vi kigger på overfladen, finder vi ud af nogle detaljer, som afslører, hvad statuerne i virkeligheden forestillede. Så der er altså tale om en såret amazone med sandaler. Og det er utrolig vigtigt, at vi kigger ordentligt efter og udforsker vores skulpturer på den her måde, så vi hele tiden kan opdatere vores viden om, hvad tingene forestiller. Se, det er bare én statue. På Glyptoteket har vi flere tusind antikke skulpturer stående. Så jeg vil opfordre til, at man kommer ind og besøger stedet og går på opdagelse i de mange historier, der findes herinde. Vi ses på Glyptoteket.